Hvad laver du? Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video her på mit Husk kanal. at subscribe alle sammen. Ja, husk at subscribe, hvis han vinder sit game med håndjern på. Hvis i hvert fald han kommer i top 30, så skal I subscribe. 100% subscribe. Og du har kraft. Ja, så skal jeg nok også lige spille det game. Den kører uden jeg trykker på den der. What the fuck, boy? Filmer den overhovedet. I like my suitcase. Husk at tage stolen væk, så de kan se. Okay. Jeg skal spille. Go. Sæson 1. Så skal I solo. Vi vinder. Kom nu. Skal I kraftigt med subscribe. Han kommer ikke til at vinde. Der er 7. Nej, 86 tilbage. See this and this Ja, jeg har klaret det. And Du kommer til det. this and the pupus, this and the real gold, this. Nora Jensen. Der er 75 mennesker tilbage. I like my suitcase. Det græder du. Prøv at se i de 3 første alfabet. I alfabetet. De første. A, B, C. Jeg prøver. A, B, E. Han sagde A. Den her video, du har intet til den, for jeg har en Lamborghini. Jeg har et win. 98 tilbage udover. Det kan godt være, der sidder nogle dumme derude og tænker, der er 99 tilbage. Nej, fordi jeg tæller sgu også med i den der række. Du tæller ikke med i den her. Jo, der hvor der står 99. Hvad der tæller du ikke med? Jo, jeg gør. Nej. Jo, fordi når der plejer at være 2 tilbage, Hey, jo! så plejer der at stå 2 deroppe. Kende det. Prøv at løbe væk. Boom! Han blev næsten ramt. Bro tror stadig, han kan. A-bot! Mange tårer. Jeg pikker ikke til ham. Det er umuligt at ramme. Pikker ikke til ham. Han er død. Et kill. Kende det gør ned. Okay, et kill. Nej, jeg har et kill. Okay, hvis vi ikke vinder, så skal vi i hvert fald op på 5 eller 10 kills. Så hvis vi gør det, så har vi klaret den. Så skal jeg bare vinde. Og få... Bro, min teammate er allerede død. Han er skrællet. Hvad? Hvor mange kills har han fået? Han har fået 0. Alle dem jeg er sammen med, de har fået 0 kills. Hvor mange har du fået? 1 i den her, og 4 i den anden. Hvad er der? Jeg ramte ham alle gange, jeg har skudt. Fuck, jeg har mad med det. 27! Prøv at tænke på din subscriber. What the fuck? Prøv at tænke på din subscriber. Prøv her. Vi snakker ikke om det.
Men vi skal stadig subscribe, hvis han kommer i top 30. 62 tilbage. Woohoo! Vi ser, om vi kan nå et game mere. Der er nogle footsteps. Ja, min bil er død. Ja, jeg er død. Ja, jeg er død. Nej! 34. Nej! Prøv lige at se mine hænder. Ja, I skal subscribe. Han har brækket sine fingre eller sådan noget. Hvis du lige se. Bro, prøv lige at se det der. Du er bare med håndjern. Og den her. Hvor er jeg gang på? Kände det gør naller. Prøv på den pinde, det gør fucking naller. Nej, jeg skal prøve på der på. På den her. Det gør jo ikke særlig ondt, men derpå. Kände det gør ondt. Og den her håndhæng, du tog med i skolen. Hvad? Hvor den her håndhæng, du tog med i skolen. Ja. Ej, det er nærmest umuligt at bevæge sig. Guys. Hvis jeg kommer på 10. eller 9. eller 20. pladsen, så skal I alle sammen subscribe, så jeg kan hit 100 subscribers. Jeg har 20 lige nu, og jeg er den mest populæreste på YouTube med min klasse. Det må jeg gerne takke til mig. Men husk at subscribe. Hvis jeg vinder, eller kommer på en 20. plads, eller en 10. eller mindre, eller mere. 20. eller 10. eller mindre. Hvis det er mindre end 20, skal I subscribe. hvis det er mindre end 20, så skal I subscribe. Så skal I subscribe og like. Og tryk på den klok. Og du skal bare trykke hårdt på den subscribe-button. Sådan her. Boom, boom. Sådan vi kan hit 100 subscribers. Vi har 20 lige nu. Og det er sindssygt. Mange er stadigvæk 80. Jeg er det ene. Jeg spiller solo. I feel insanely for me. I get on heard of me. I get black and niggas. I er de bedste. Altså, hvis vi spiller Fortnite i går, eller noget andet. I er sindssygt gode til det. Det skal jeg bare lige vide. Prøv at høre. Selvom I er nu til det, så bare tænk på, når du bliver en pro. Og ikke tænk på dem, der mobber dig, hvis du er noob og har default. Eller bare skraldspil. Det skal du tænke på. Du må gerne join os. Bare join os. Bare join os. Så skal vi nok tjene vores skin til en default. Ja, Så er du ikke lonely. Prøv Der at er høre. mange i verden. Men alle dem, der subscriber, skal skrive sit navn ind på Fortnite. Så gifter vi et skin til en af jer. Så gifter vi Midas eller bedre skin. Så vi skifter et skin til jer. Jeg gifter dig palpasset, hvis I subscriber. Eller hvis vi hitter 100 subscribers, så får 80 af jer balbasset. Ja, jo. 3 eller 2. Nå, vi laver en lodtrækning. Ja. Så hvis I liker og subscriber og kommer i jeres navn, så kan I join os. Ja. Og så hvis vi får et win, så kommer I det semifinals. Og de sidste 2 der er tilbage. De skal kæmpe om, hvem der får palpasset. Tag din Emil. Det er hvem der vinder. Så I skal virkelig gøre gode. Virkelig. Og I må allerede join os nu. Vi kan skrive i chatten vores navn. Kæft over. Jeg hedder Noah Jensen. Nej, Noah Jensen 3, 4, 5, 6. Jeg hedder Assorted Goat et eller andet. Vi skriver det i kommentaren. Så kan I kigge. Så kan I lige kigge. Og så by the way, I er ikke det eneste, der er default, hvis I er default. Der er mange, der er default. Der er mange, der er default. Det er min Nintendo. Han er ikke default, men jeg har default skin på. Så der er folk, der tror, jeg er default. Men jeg er bare god. Jeg er også default. Jeg har faktisk intet skin. Jeg er intet skin. Jeg har lige startet. Nej, jeg har ikke lige startet. Måske i chapter 4, men jeg vidste heller ikke, hvad skin var. Han startede for 4 år siden.
Vi skal spise.